ser fandme dejligt ud. Tak. Jeg er alt for pæn til at tage i byen. Du er alt for ung til mig. Jeg er 19. Jeg er 20. Alt for ung. Jeg hedder Sheila. Jeg er 19 år gammel, og jeg bor i Vejle. Når jeg er i byen, så afviser jeg stort set alle fyre. Fordi jeg godt kan lide den her form for kontrol. Så går jeg bare forbi dem med et smil, fordi det er min sådan, hævn på en måde. At gå forbi dem og stadig vise, at jeg har det godt. Slut din pik! Se min kindben. Og min læber, og min hage, og min næse. Ja, og du siger, du har en lille... Fuck, det er sindssygt, det der. Nu rører min selvtillid helt her, hvor den ikke skal ende. I virkeligheden tænker jeg rigtig meget over, hvad folk tænker om mig. Hvorfor skal jeg have det sådan her? Hvorfor skal jeg være så usikker på mit udseende hele tiden? Når jeg sidder i klassen, så føler jeg mig lige pludselig meget lille. Rigtig tit føler jeg mig faktisk meget ensom. Hele mit liv er jeg jo blevet mobbet med, hvordan jeg ser ud. Hej. Altså, det er helt klart nok mere og altså, større læber, så de ser større ud. Det skal ikke være for meget, vel? Nej. Nej, det bliver bedre. Ej, jeg kan godt lide det store læber. Det, jeg synes, det er flot. Så trækker du stille og roligt vejret ind igennem næsen. Og så puster du bare lige ud. Ikke? Flot. Efter for eksempel en dårlig dag i skolen, så altså, gør det noget godt for mig, at jeg kan tage ud bare lige at flade mit hår, eller flade nogle vipper, eller flade nogle negle. Bare lige for, at jeg det mindste sådan, kan føle, at jeg bare har det lidt godt. Der kommer den sidste prik, og det er nok det værste, ikke? Mm-hmm. Når jeg har opnået mit drømmeluk, så tror jeg helt klart, at jeg vil få højere selvtillid. Skal jeg da kraftedeme høres kinky fætter, altså? Så flot. Det er mega fedt. I'm happy. Det er det vigtigste. I'm happy for my lips. That's good. Altså, det tager jo meget min fokus og meget mit overskud, at skulle helt sådan gå rundt og tænke så meget på, hvordan jeg ser ud hele tiden, og hvad andre tænker. Det er følelsen af, at lige meget hvad jeg gør, så er det bare aldrig rigtigt. Jeg tænker gerne, at jeg endelig vil tage fat om det, og aktivt begynde at ændre på det. Oh my god. Det er jo lille mig. Jeg synes, det er en meget sådan stor næse, altså i forhold til mit ansigt. Altså, det er en stor næse, og så er der nogle små øjne. Det er som om, jo længere jeg kigger på billedet, jo sådan mere sødt bliver det faktisk. Er der andet, som fortjener at blive kaldt det, jeg blev kaldt? Men altså, du viser jo ikke folk, hvem du er og hvordan du har det. Vær lidt mere sådan ægte med folk, i stedet for det der pitch perfect. Det er også nogle gange lidt vildt lige at kigge mig selv nogle gange i spejlet, lige åbne min telefon og se, at det er det her ansigt, jeg har prøvet at redigere i et helt år til. Og nu har jeg det bare. Nu har du det. Nu har jeg det faktisk. Nu går jeg rundt med det her ansigt, jeg har ønsket mig. Lige siden jeg var helt lille. Altså. Ja. Så ja, nu skal jeg bare arbejde mere på social skills og hvordan jeg faktisk bevæger mig ud og udtrykker mig selv. Jeg tror, det er det, jeg skal arbejde på nu. Det tror jeg også.